Alt i mig vil med dig. De samtaler, jeg har haft med Søren Hus i forhold til albummet, har jo også afspejlet det sorgforløb, han har haft. Som jo et eller andet sted afspejler det sorgforløb, som langt de fleste mennesker går igennem, når de oplever tab i nær familie. Så derfor så tænker jeg, at det også er en måde at komme ud over sorgen. Både at lytte til albumet, men forhåbentlig også at se forestillingen. At der er lys, og der er andre relationer, som er så vigtige. Andre efterladte, man bliver nødt til at vælge til. Så jeg tænker egentlig også, at albumet og forhåbentlig også forestillingen er stærkere end sorgen. Jeg tror, at vi lever i en verden, hvor vi planlægger alting. Vi lægger en strategi for alting. Vi inden for de næste 7 år vil jeg sådan og sådan. Inden for de næste 2 år vil jeg sådan og sådan. Når mit barn bliver så gammel, vil jeg sådan og sådan. Og jeg tror, det er en fuldstændig vigtig og nødvendig overlevelsesstrategi at tænke, at man ikke dør. Men derfor er det også bare så ubegribeligt, når mennesker rykkes væk. That is